velkommen til den her tegnekonkurrence. Og det første, vi starter med at tegne, er en pokeball. Okay. Jamen, en pokeball. Vi kan lige kigge efter. I kan kigge efter denne her. I kan få jeres. I kan tage jeres egen. I kan måske tage denne her tøj. Ja, vi skal tegne den der. Du kan også tage en brug. Jeg tegner bare sådan en her. Ja, Clara, jeg tænker, du skal tegne den der, ligesom med sauce har den der lille ting. Ja. Mm. Jeg tror, vi skal tegne den, så vi putter den i den her. Så skal vi. Alba, hun har allerede i gang. Hvad med Benjamin? Nej. Clara og med sauce, hun er også i gang endnu. Jeg tror, vi mangler bare lige lidt Benjamin. Han er lidt ude af kontrollen. Hun mangler en sort til. Det ved jeg ikke. Tror jeg. Skal vi finde en sort? Det var lidt dumt lavet. Ja, det er fint. Jeg er så dårlig til Pokéball. Det er dog også. Jeg er god. Jeg er altså også god. Jeg er altså dårlig. Altså, nu ser vi, hvis I synes, det er flot, så skriv det nu i kommentaren. Kan jeg ikke lige skrive, hvem ser bedst? Med sødeste 1, 2, 3 og 4. 4, det er YouTuber. Nej, 4 det er Alba. Du er den tredje. 1, 2, 3, 4. Vi kan måske også bruge plads, hvis det er. Så har vi Alba, hun er allerede i gang med at farve. Og Benjamin, han har lavet en lille prik af farve. Og så har vi Clara, hun har også farvet lidt, okay. Og med sauce, hun er bare i gang med at tegne den op. Finde en farve. Nå. Hvad farve leder du efter? Perfekt rød. Måske kan vi tegne en Pokémon ved siden af, fordi jeg er noget så langt. Og så må man selvfølgelig godt tegne en Pokémon, der hopper ud af, hvis man kan nå det. Den er rød. Jeg tegner bare en, der er på min. Jeg tror, vi får 5 minutter. Hvis jeg synes, det er flot, så skriv det noget i kommentaren. Hvorfor er det, der er flottest? Ja. Så har vi 1, 2, 3 og 4. Og YouTuberen er nummer 3. Så stem hele tiden på nummer 3. Jeg stemmer på nummer 3. Men husk, I skal bare gøre det, hvis det er den, I bedst kan lide. Det kan også være, det er Alba, I synes, hendes er flottest, eller Claras, eller Mercedes. Ja. Jeg tror lige. Skal vi gå hen og kigge lidt til Alba? Hvad er det? Hvor godt det går ved hende? Ja. Hvem er det, du er ved at tegne? Pikachu. Pikachu, der er ved at hoppe ud af en Pokéball. Eller har. Jeg skal bruge de her 2 farver, fordi så vil de... Ej, jeg får stresset det her. Okay, hvis I godt kan lide Benjamins tegning, så skynd jer ned og sige det. Eller I kan sige det i morgen. Ja. Jeg vidste ikke, der var sådan en her. Når man ser videoen. I kan også tegne den sorte Pokéball, men nu er I gået i gang. Ja, med den anden. Når man er blevet færdig med at tegne Pokéball, og hvis man når at tegne Pokémon, så kan man tegne en mere Pokéball. Allerede færdig. Allerede færdig. Hvad skal jeg nu? Nu skal I tegne en Pokémon. Ja, Pokémon. Jeg kan ikke finde ud af det. Så jeg vil tegne en Pokémon. I kan kigge efter. Måske den sorte Pokéball. Ja, den sorte Pokéball. Jeg vil lave en anden Pokéball. Er der nogen, der har en sort farve? Nå, det er den. Du har den. Skal I have en sort? Ja, jeg skal have den til cowboy. Okay, jeg tror godt, jeg ved, hvor der er en. Så går vi lige videre. Herover. Clara, må jeg gerne lave den der kort? Jeg skal bruge sort og dårligt. Vil du også tegne Pikachu? Jeg har brug for sort rigtig meget. Så skynd dig. Eller vent, Alba, kan jeg lige få dig heroppe? Ja, det kan du da selvfølgelig. Bare så ved det. Nu er det sikkert mig, der skal holde.
Okay, kan du måske bare lige holde den imens, som jeg skriver her? Jo. Altså, Kigger vi ned? guys, vi skal bare lige vise jer hende, der filmer os. Det er Jose. Fine. Hvis I kender hende, så tryk det noget i kommentarerne. Det er Claras nummer, altså hun er nummer 2. Det er hendes store søster. Og det, ja. Så Claras store søster. Og YouTuberen, det er hende deres lillebror. Værsgo. Og min storebror. Skal vi kigge lidt til Benjamins tegning? Jeg er dårlig til det. Ej, jeg synes, du er god. Hun ser nuttet ud. Ja. Ej, jeg synes slet helt der. Jeg havde ligget den der før. Jeg tog dem meget, fordi du ikke tog dem. Jeg venter på det video til at få det på nærmest kappen i... Det var kompliceret at sige. Jo. Legit, det var kompliceret at sige det der med store briller. Det er virkelig underligt. Okay, jeg ved, hvem der var den første, der blev født. Var det ikke dig, Jose? Jo. Og så Benjamin. Og så Clara. Og så Alba. Lille søster. Men sådan, mine søskende, det er Benjamin, Clara og mig, som der er her. Lige. Og så, hvis I ikke ved, hvem de to, der sidder ude i kanten af. Og kamerakvinden, hun sidder seriøst og gerne vil lave sin egen YouTube-kanal. Literally. Hvis du elsker den, bare like den. Vi håber, I liker den. Ja, og vi håber ikke det, der sker. Vi håber ikke det, der sker ligesom i går. Det er fordi, i går aftes, der lavede vi også sådan en tegningkonkurrence, men så kom jeg til at trykke på stop-knappen og slet-knappen, så skulle vi starte helt forfra, og det var jo lidt ærgerligt. Så det kunne vi ikke gøre, så det laver vi. Ja, I får cirka et halvt minut. Der er altså ikke stress på tingene her. Jeg vil lave en meget flot Pokéball. Jeg tæller til 30, og så er tiden gået. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Wow. Hvad for en Pokéball er du ved at lave? Græs Pokéball. Jeg kunne ikke nå at lave en Pokémon-træner. Det kan jeg virkelig ikke. Hvor langt er du? I får lige 20 sekunder. 1, 2, 3, færdig. 4, 5, jeg laver en 6. jordbær Pokéball. Nej, det er en normal Pokéball. 7. Nå, 8. De pigerne her, de mindre piger, de er i gang med at lave alle mulige fantasi Pokéball. Og det er græs Pokéball, og det der er normalt. Som I kan det der er stresser. Den her Pokéball, det er den der Pokéball. Ja. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Skøn jer. Der er 10 sekunder. 2. Jeg synes ikke tælle med ned. Det er ikke sådan, de andre gør. 1. Fuck, den blev dårlig. Og 0. Okay. Nu skal vi give alle et tal. Okay. Skal vi starte med at gå hen og kigge på Mercedes? Hvad skal vi give Mercedes?
Skal vi give dig en 6'er? 6'er. Clara, tiden er gået. Hallo. Ja, bare fordi hun tegnede ekstra, så giver vi hende en. Du får en 5'er. Også godt gjort. Ikke også? Jeg tager til sidst. Så tager vi Albert. Hun giver vi en 9'er. 6, 5, 9 og det er bare lige mennesket, der er måske lidt sjovt, men jeg tror også, du får en 9'er. Jeg prøver at skynde mig til. Ja, jeg tror, du prøver at lave den her. Ja, så har vi lavet den her, så den ligger vi lige og tager den papir. Ja, Albert, kan du lige holde den, mens jeg skriver? Selvfølgelig. Så 6, 5, 9, 9. 6, 5, 9, 9. Ja. Og nu er det mig, der skal vælge. Måske kan vi lige gå op og kigge på den gode YouTuber. Er der noget, du vil sige om din tegning? Pikachu, den kunne godt have været meget pænere. Ja. Men jeg havde stress på det. Og nu er det mig, der skal vælge, Hvad vi skal tegne. Ja. Hvad skal vi tegne? Det går ikke så godt herovre ved det sæde. Der er kun de sorte, og de alle sammen er klikket ud, desværre. Okay, så... Jamen, jeg er ligeglad, jeg tager bare den her. Det er Minecraft-figurer, vi skal tegne. Minecraft, de sorte. Hvad for det? Men bare på baggrunden. Hvorhen fandt du? Du bestemmer ikke, hvad for et papir jeg skal. Jeg tror, jeg kigger efter han der. Hvorhen fandt du? Er det her det papir? Det er normalt. Det her har jeg tegnet på. Jeg tror, jeg kigger... Ja. Lad skal vi tegne nu. I skal tegne en Minecraft-figur. Og det er lige Man må meget, gerne hvad for tegne flere end en, hvis man får lyst. Og hvis I vil kigge på nogen, så er der nogle på denne her... hvor man tegner. Ja, vi går i gang. Når vi så også kommer noget tilbage. Hvad for det er? Hun tager den store zombie og kigger. Jeg kigger efter. Hvor ser jeg kigger efter den her lemming? Okay, om 3 sekunder starter vi. 3, 2, 1. Nu er vi gået i gang. Ej, det her var dumt af. I look to book wall. Jeg er ligeglad. Probably kill can this say. Jeg kan godt lide den her. Willem sit and haben. You can use a say. Okay, klar. Clara, du ødelægger faktisk lige YouTube-videoen. Jeg tror, vi skal stoppe med at synge. Skal vi gå hen og kigge til Mercedes, hvor langt hun er nået? Den her er lidt... Hun er ikke nået så langt endnu, men... Skal vi så kigge til Clara? Ja, hun har lavet 2 mikroøjne, eller sådan noget ligner det næsten. Så har vi YouTuberen. Han er okay god. Så går vi videre til Alba. Ja. Den er lidt dårlig. Jeg tror, fordi... Hvad kigger du efter? Jeg giver den den rigtige farve. Okay, jeg tror, jeg får cirka 1 minut. Ej, helt ærligt. Hvem vil gerne dekorere? Helt ærligt. Jeg tegner bare hår i stedet for. Bare lige, hvis I ikke har set min lillebrors Fortnite-video, så kan I lige gå ned og se den imens. Jeg endelig ser den her. Ja. Advarsel. Det er bare en advarsel, så I ikke går glip af hans video. Hvad synes du var mærkeligt sagt? Og ja, by the way, det er min søster. Min lille søster. Det var godt nok dumt sagt, hva'? Nej.
Skal vi kigge lidt på selve YouTuberens tegning? Så skal jeg bare have lavet svære. Er det en julenisse? Jeg prøver at tegne den her. No. Og jeg har tegnet den her. Ligner det ikke lidt den her? Jo. Ligner min ikke den her? Jo. Det ligner meget Den her creeper prøver jeg at tegne. Nu skal jeg bare, hvad hedder det nu? Nu det er sværme. Jeg skal bare have en eller anden farve til sværme. Det skal bare være Skal vi kigge lidt til Mercedes? Hun er jo i gang med at lave den store. Så skal jeg videre til den næste, jeg vil tegne. Mercedes, hun har jo også taget den største. Ikke også? Nu skal jeg prøve at tegne den her zombie. Skal vi se den? Når jeg er blevet færdig. Vi har alligevel lidt så lang tid. Jeg er i gang med en til creeper, det kan jeg sagtens nå. Skal vi kigge til... Og jeg er nødt til at stoppe med at skynde mig, fordi at jeg kan ikke klare det. Så jeg kan ikke skynde mig særlig meget. Hvorfor ikke? Der er et problem, som jeg kan være hurtig med. Så bliver det udlagt. Jeg skal bare have den. Jeg skal bare have lavet zombie. Og så tror jeg er færdig. Prøv at se, hvor mange creepers jeg har lavet. Nu er jeg i gang med din nummer 2. Nummer 2, ja. Og hvis I undrer jer over, hvor Clara hun er henne, så er hun bare lige på toilet. Sådan. Det var det bedste, jeg kunne. Så er Clara kommet tilbage fra toilettet. Så skal jeg gå lige op til Jysse, fordi jeg er blevet færdig i kanalen her. Ja, det var det. Godt. Skal vi se, hvad Benji laver nu? Ja, og så ser vi, hvad den her store pige har gang i her. Det er jo så smart nok. Vi giver dig cirka... Jeg tror ikke, vi skal give ham noget nu. Ikke nu. Jeg ved ikke helt, hvad vi giver dig, men det finder vi ud af, når du er færdig med den. Nå, men det tror jeg bare ikke, jeg finder ud af. Hjemmeside, det er jo ikke dig, der er dummeren. Skal vi kigge lidt på Mercedes tegning? Jeg er færdig med den. Skal vi se den? Okay, nu kommer jeg med den. Her er den. Nu kommer den. Den skal have noget farve. Jeg har ikke så meget lidt, men jeg kan. Det var det bedste, jeg kunne. Hvis man bliver færdig, så sætter man sig bare lige her. Skal vi kigge, hvordan det går med Clara? Den her. Det ser lidt godt ud, men let rodet halløj. Skal vi kigge på Benjamin? Selve YouTuberen. Selve bedste YouTuber. Han er i gang med de røde. Så han er meget oppe i de røde farver lige nu. Jeg tror, den bedste YouTube, det er nok Shaza Michael, og så kommer han her. Den bedste YouTuber, jeg har set, det er Benjamin. Den bedste, som vi har set. YouTuber, jeg har set tæt på mig, er Benjamin. Jeg har set to YouTuber. Jeg har set to YouTuber, det er min storebror og Jas og Mika. Nej, de har jeg ikke set. Lakserytteren. Lakserytteren. Jeg tæller ned for 10. Oh my god. 10. Nej. 9. Jeg mangler. 8, 7, 6, 5, 4,
3, 2, 1. Nu. Og 0. Læg farverne væk. Læg farverne væk. Clara? Læg farverne væk. Jeg kan ikke nå. Okay. Men det er stadig lige meget. Den når heller ikke at blive helt færdig med min. Men det er fint. Jeg har lavet 4 figurer. Ja, lad os se. Så tror jeg, at vi starter med at gå hen og give Alba. Alba, hvad skal vi give dig? Vi giver dig en 9'er, fordi du har lavet ret meget. Benjamin, kan du... stress på? Jeg tror også, du får en 9'er igen. Ja, Så giver vi Clara. Den her gang får Clara en 6'er. Et højere. Så skal vi se med Sødes. Okay. Ej, jeg skulle ikke tegne det her for. Man skal lige finde den. Den ligger heroppe. Burde du ikke have tegnet alle røde figurer? Den får en 5'er, fordi der er ikke så meget farve på, men fint nok. Så skal vi have Alba op igen. Ja. Må jeg ikke følge? Ej, må jeg ikke komme op, fordi at hun har jo prøvet at stå op her. Nej, det er fordi Alba, hun holder bare lige her. Ja, og jeg er... Vi har været i gang i 21 minutter og 29 sekunder. Hold da kæft. Så tror jeg, er det ikke Albas tur til at vælge, hvad vi nu skal tegne? Jo. Så kan du lige tænke. Imens YouTuberen, jeg tror bare lige, han skulle have noget vand eller sådan noget. Yes. Er det okay, det bliver noget svært? Jeg tror, det skal være lidt nemt. Lidt nemt. En af de her figurer. Okay. Så hvis I kender den her bog, så bare skriv det ned i kommentaren. Jeg er kommet nu. Hvad skulle du? Jamen, jeg tænker, vi tegnede Venom. Papirer. Jamen, jeg tænker, vi tegnede Venom. Hvad er det, vi skal tegne? Venom. Du kan tage den der, eller den der. Jeg tror, Hvorfor skal vi tegne? Venom. Der er en Venom tilbage. Jeg tager den her. Hvad er venner? Du kan tage den her. Det behøves ikke at være så stor. jeg er bange. Hvad med Sødes? Med Sødes, hvad skal du lave? Ej, han er sød. Hvad? Jeg giver ikke lige nu. Nå? Jeg har bare lige 10 papirer her. Jeg tror, du skal have den der pille med Sødes. Nej, Hvornår? fordi jeg har ikke fået den med. Nå. Hvad skal du så? Du skal bare lige have ordnet hav. Her. Så er papir til Mercedes. Ej, jeg skal lige have nogle tegninger til Mercedes. Okay, alle sammen, skriv lige nede i kommentaren. Hvad for en... Tegnen I bedst kan lide. Ja, og hvad for en figur I bedst kan lide. Er det den her figur, eller den der figur? I kan skrive Miles, Gwen, eller Peter. Peter, det er den der store figur, som... Ja, den tror jeg vælger den, hvor den synes jeg er træst. Jeg kan godt lide det her hul, den har. Det der. Men skal vi bare gå i gang med at tegne? Ja, 3, 2, 1, nu. Den her. Jeg har ikke gjort det. Skal jeg prøve... Det er den forkerte side for den. Så skal jeg tegne. Fødderne starter jeg med. For det her blev dårligt tegnet. Det her bliver endnu mere dårligt. Ja, det her bliver dårligere. Jeg tror lige, vi skal over og kigge lidt til Clara. Se, hvor dårligt det her blev tegnet. Prøv lige at se det her. Jeg kan ikke engang finde ud af, hvad det er. Clara, hun er i gang med at lave et uhyggeligt. Det ligner sådan... Jeg tror, Clara, hun... Jeg synes, Clara så meget flot. Indtil videre i hvert fald. Nej, nu kommer jeg til at tegne på mig selv. Skal vi lige kigge til Alba? Det er så langt, jeg nåede. Og ja, I kan bare stå og grine derude.
Fordi det må I godt i en YouTube-video. Vi kan jo slet ikke høre jer. Det er lige meget om Lige nu så sidder jeg bare og taler til en telefon. Som der sikkert er nogen, der ser. Ja. Det er derfor, den bliver så tynd nogle gange. What the flip is that? Hvad er det? Er det ikke sådan en robotagtig? Det jeg tegner? Nej, ikke sådan. Jeg tegner altid hovedet først. Men jeg vil gerne nå at lave den der edderkop. Men der er ikke nogen edderkop på. Du kan bare lave sådan der. Hvad er det her? Hvad er det her for noget? Lige meget. Ja, det tror jeg. Så kommer så på bare den her. Det bliver lige meget lige nu. Okay, jeg tror, det er nemmere end at skrive tal 1, 2, 3 og 4, hvad for en I synes, der er bedst. Så kan vi skrive, hende der her, hun hedder Alba, så kan I skrive et A. Og ved Benjamin kan vi skrive et B. Og ved Clara kan vi skrive et C. Og så ved Mercedes, der var her lige før, der kan man bare skrive et M. Ja, fordi... Prøv lige at se på, at hun har et bilsnavn. Det virker jo underligt. Og jeg kommer... Fordi der i et landflag, så er der mit navn i. Albanien. Typisk. Den her der sorte er dårlig nu. Den er også dårlig. Prøv bare den her i stedet for. Er det ikke underligt, at der er en film, der hedder Venom? Det er ligesom Venner. Den her bliver lidt dårlig. Skal vi kigge Jeg lidt? synes, jeg giver den en 10, hvis jeg var en, der skulle bestemme. Jeg kigger lige til Alba igen. Der er meget farve på. Det kan jeg jo se på hende. Jeg tegner bare forskellige farver. Jeg tegner det rigtige. Sorten den virker ikke så godt mere. Okay, så noget. Ja, og vi vil selvfølgelig, eller jo, det vil vi sikkert, men det er fordi min lillebror, han har så mange alle mulige forskellige figurer, så er der mange af tingene, vi tegner efter, for vi kan få nogle små idéer. Så til man kan tegne. Se hvad man kan tegne for eksempel. Skal vi gå hen og kigge til Clara? Den er meget uhyggelig. Hun er i gang med at tegne denne. Skal jeg vise dig, hvorfor en der er i gang med at tegne? Den her er lige glad. Ja. Prøv at se om bagved. Buff, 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 buff. Bare strong booty. Og så er det Ved I, hvad det betyder? Skriv lige i kommentaren, hvis I ved, hvad booty betyder. Du kan også lige sige det. Ja. Okay, det betyder numse. Stor numse. Men så kan I lige skrive, jeg elsker det, du lige sagde. Eller så kan I skrive en tommel op eller en tommel ned, hvis I kunne lide det. Det var bare det, jeg ville sige. Må man godt også lave en kæreste ved sådan en? Ja. Ja, ja.
Og jeg ved allerede, hvem Gwens kæreste er. Men jeg ved, hvem Peters kæreste er. Det er Spider-Man. Det er Gwen. Men det er Miles, der er kæreste på. Hvorfor har du fucking Iron Man i sådan sort hjerner? Det ved jeg ikke. Han ligner ikke engang ikke tæt på ham der. Synes jeg. Det her ligner ikke engang tæt på hende. I får 10 sekunder. Er det fint, hvis jeg siger, at I har 10 sekunder? Ja. Er det også derovre ved dig, Clara? Kan du nå det her på 10? Jeg er done. 10, Jeg tror, jeg er også færdig. 9, 8, 7, 6, 5, Jeg kan bare lige skrive det med Gwens farve. 4, 3, 2, 1. Er I klar til at have sagt 0? Tror du er færdig, Clara? Ja, jeg er done. 5, 4, 3, 2, 1 og 0. Så skal vi give. Skal vi lige tage figuren ved siden af? Sådan her ligesom, kan I gøre sådan ligesom ved Alba, måske. Okay, kan du fortælle om det? Hvem det er? Jamen, det er Gwen Stacy, eller Gwen, kan man også kalde hende. Så hvem er det, du har prøvet at lave? Den der står der, men jeg er bare ikke god til det. Ja, så går vi hen til Clara. Hvem er det, du prøver at lave? Jeg ved ikke, hvad han hedder. Det kan vi lige spørge Alba. Venner. Mm. Jeg Og kæresten. kan I alle sammen ikke lige prøve at stille jer op? Og så skal vi rate jeres tegning. Rate. Og få hente. Men så har jeg ikke lige været med, okay? Det er fordi, hun har fået flettet hår. Okay, Ligesom Alba. mig. Alba, hvad skal vi give hende? Skal vi give hende en 9'er? Eller 8'er? Prøv lige at se her. Fordi der er også tegnet lidt ud for stregerne. Ja, 8'er. fordi jeg havde travlt. Så har vi Benjamin. Ja. Jeg tror, jeg giver dig også en 8'er. Fint. Clara, Vi får hele til. den giver vi en 5'er. Ej, skal vi sådan se videoen bagefter? Ja. Okay. Okay, så skal Alba lige op igen og holde den. Ja, Så det er stor figur. Men jeg er ikke bestemt nu. Jo, det er Claras tur til at bestemme, altså hende her. Det er en god tegner. Ligesom lakserytteren. Ved du, hvor lang tid vi har været i gang? 100 minutter. Nej, tæt på. 110. Tæt på. 115. 100. Ej, ikke 100 prut. Lad være, Clara. 100 sik. Vi har snart været i gang med 100 minutter. Hvad er Vi har været i gang i over en halv time. Nu tror jeg, at vi spørger Clara, hvis hun er fornuftig. Og finder en god tegning. Hvad synes du, vi skal tegne? Ja, og vi kan også tegne sjøen. Ja, vi kunne godt tage en plakater. Lakserytterne, Shadys autograf og sådan noget. Har du sjøen sammen? En eller anden, nogen for min. Nej, det skal man ikke. Nej. Vi kunne også tegne en medalje. Et I love you. Ja. Sådan en puppet. Please. Den der skal jeg tegne. Vi tegner den. Go. En hjertepuppet. Ej. Jeg tror, det er YouTuberen, der også lige skal være med. Ja, man skal lige være med til at bestemme. Okay, hvad synes En sjæl kan jeg gå og
Okay, Benny, hvad vil du have tegnet? Vi skal bare tegne et eller andet puppet. Men jeg kan ikke finde ud af det. Måske en... der er faktisk en Minecraft-hakkepuppet. Du kan også tegne Shadys eller sådan noget. Altså at tegne. Okay, Kan man ikke sige, at man bestemmer selv, hvad man vil tegne? Jo, i den her omgang, der bestemmer man selv, hvad man skal tegne. Kan vi ikke sige, at det gør man hele tiden? Jo. Og så bestemmer man til sidst. Okay. Og nu med Søders kom med igen. Woo! Det er hyggeligt at have det tilbage. Man bestemmer selv. Selv hvad man vil lave, eller hvad? Ja. Skal vi spørge Alba, hvad hun er i gang med at lave? Jeg er i gang med at tegne Shadys MC. Shadys. Ja. Og Shadys MC, er det ikke han, der er heroppe Jo, på plakaten? selvfølgelig er det ham. Og så skal vi spørge Benjamin, hvad han tænker, at han vil lave. Shadys. Shadys MC. Ja. Sådan der er han Så heroppe. bestemmer vi lige vores. Om det bliver lige godt. Og så tror jeg, vi skal gå en lille smule hen til Clara. Så spørger vi hende. Puppets. Skal vi spørge Mercedes? Ja, jeg venter på, at jeg kan finde noget, jeg bruger. Hvis du vil tegne den her, så bare tage den. Du kan også tegne din abebamse. Nej. Ja. Så de her to, de er i gang med hjertepuppets. De her to, de er i gang med Shadys MC. Og Benny, var der noget, du ville sige til Shadys, hvis han så med? Og Golden Jay. Hvad skulle du sige? Ikke noget. Måske husk at abonnere. Virkelig koldt. Det vil vi virkelig ønske. Og hvis lakserødderen siger med, så bare send et... Eller en kommentar om, at I elsker den her YouTube. Ja, fordi I har set det også før. Altså kun et barn. Ikke os, men nogle andre. Ikke de der to, men de her tre. Ja, I love you. I hvert fald, vi bliver virkelig glade, hvis lakserytterne ser med. Og alle jer YouTubere, share som Mika, Og Shadys. MC og Judith. Og alt det der YouTube. Og som I kan se, så har vi også nogle plakater af Shadys og en autograf af lakserytteren. Og så har vi også en autograf af Shadys MC. Men find mig lige over min træbror. Det her er ikke en plakat, det er bare noget, jeg har tegnet. Ret flot. Jeg ved ikke, hvad jeg synes om min Shadys MC. Skal vi kigge hen til Alba? Ja, Shadys. Jeg kan ikke så godt lide den. Så kigger vi til Benjamin. Jeg er bare dårlig til at tegne. Så har vi puppets-pigerne. Typisk puppet-piger. Hey, vi er ikke typiske. Det er dig, der er typisk. Jamen det er fordi, vi tegner Shadys MC, og du gider aldrig at se Shadys MC. Det er fordi Shadys MC, det er så kedeligt. Det er baby. Nej, det er sjovt. Ja, det er sjovt. Nej, det er. I får Jeg følger ham. I får et minut. I får et minut. Hvis de kan høre noget, så er det bare min mor og min søster. Som alle velkommen. Lukker du døren, kamera, kvinde? Eller det gør det mor. Er døren lukket? Ja. Eller nej, det gør din mor, kamera, kvinde.
Så nu man kan... Jeg tror, Du får 1 minut, og jeg kan se, hvor lang tid der er heroppe. Nå ja, Men det stemmer selv, hvor lang tid der skal gå for sidst. Hvis I kan høre noget, der siger sådan en pruttelyd, så er det bare Alba. Det er fordi, når man farver, så kan det være larm. Nej, det er ikke en pruttelyd. jo, det er på en måde. Men det er ikke en helt. Men den er irriterende. Men det er ikke normal pruttelyd. Skal vi gå i gang med at bedømme, imens de farver lidt? Ja. Jeg tror, at hvad skal vi give Alba? Giv mig en 8. Hvis vi kigger der 5. og kigger herop. Vi kan give den en flot tegnet. Men jeg Det ved er ikke. fordi, det er i Minecraft-formen, hvor den er inde i Minecraft. Altså, jeg tænker, at vi giver dig en 7'er. Men det sætter jeg da stor pris på. Så går vi over til YouTuberen. Benjamin, Ja. så helt klart får en større til. Du får en 7'er. Jeg kan tydeligt se forskel. Så går vi videre til Clara. Jeg tegner den der først. Clara, hun får en 6'er. Men så hun får også en 6'er. Så hvad var det, I fik? 7. 6. Så Alba. Alba. Lige om lidt, så vil... Kom op. Nej, Mercedes, hende skal bestemme. Jamen, jeg skal bare lige skrive tal. Men det var Det er fordi, jeg laver sådan et schema af, hvem der fører en tur. jeg kan godt lige filme det der. Så kan du lige se alle pointene for hele gangen. Var det 7? 7. Men jeg har en god idé. 6. Prøv lige komme lige hurtigt. Hvad er det? Jo, vi skal lige skrive et spørgsmålstegn. Hvis I elsker videoerne, så bare ring på, og så... Nej, bare subscribe og det. Mercedes, du var ikke engang i baggrunden, imens du sagde det. Men er jeg, i baggrunden, før man siger det. jeg tænker, med såsen, nu vælger du, hvad vi skal tegne. Eller skal vi bare tegne fri? Okay. Skal du bare tegne fri? Hvad skal vi så tegne? Jeg bestemmer bare lige, når jeg får den. Mercedes, prøv lige at høre, du kommer ikke til at få den. Det er hende, der er kameradame. Med såsen, nu Men vælger... nogen må også... Bagefter må nogen også holde den, hvis det var. Jamen, det er jo fordi, at hun tilkalder. Det er jo ikke din telefon. Nej, Bare lige Mercedes. det er beige. Mercedes. Ja. Hvad skal vi tegne? Fordi nu er det din tur til at vælge. Altid godt at have en baggrund. Vores familie. Alle og dyr. Nej, bare vores familie. Vi har mange. Vent. Vi har mange grænkusiner. 100 milliarder. Jeg tror ikke, vi skal tegne familie. Fordi jeg har mange. Vi har en stor familie. Og café-snak, vi skal nok. Nej, jeg tror, at det vi skal tegne, det er måske Clara. Du kan prøve at tegne Mercedes. Og Mercedes, du kan tegne Clara. Og Benny, du skal prøve at tegne Alba. Og Alba, du skal prøve at tegne Benjamin. Okay. Skal vi gøre sådan? Ja. Vi skal bare lige blive færdige med den her. Koala. Det er en af koala. Prøv at se den, den står. Sådan. Okay, den her synes jeg faktisk er klar. Jeg prøvede at tegne han i Roblox på grund af den her koala. Ham der har jeg tegnet. Må jeg se ham? Hvor er han? Det er ikke sådan, han ser ud. Jo, det Ej, hans tunge er så lang. Hvor er den lang? Nu blev den lidt dårligere end den anden koala. Skal vi kigge til Benjamin? Han er slim. Skal vi lige spørge, om han kan rykke sit hoved, for de andre kan se? Nå. Så kigger vi til Mercedes.
Clara. Jeg synes, alle kommer til at kunne lide din video, babe. Og selvfølgelig så rosinen i pølsen. Tror du, den kommer til at blive højere nu? Hvad? Jeg har tegnet min færdig. Nu er jeg færdig. Jeg kan godt lide den til. Hvad vil jeg have? Med sauce. Skal du ikke tegne Clara nu? Jo, den der til alle er færdige. Nå. Sådan der. Jeg lover, Jeg vil bare lige finde til alle sammen. De her to, de gør altså meget umage, men det gør de her to også. Sådan Så der. nu er jeg godt til musik på. Ja. Ikke så. Sådan der. Jeg venter. Jeg er den med. Jeg synger bare højt. Jeg synger bare lidt. Hvad skal vi nu tegne? Nu skal vi tegne hinanden. Vent lige. Nu skal jeg tegne hinanden. Stop. Hvad med min? Okay, vi har musik i baggrunden. Det er fedt. Sammen vi holde. Jeg må ikke Og affald. Min mor vil ikke give lov. For et stemmespil. Det jeg vil. Det er det hvorfor. Nu skal jeg virkelig godt hoved. nu skal I tegne hinanden med sauce. Vi er gået i gang med at tegne hinanden. Ja. Fri for det. Jeg gider ikke mere. Hallo, sæt dig. Jeg skal jo kigge. Nej, I skal tegne mig. Jeg giver op. Jeg er ikke med lige nu. Jeg er ikke med i den her runde. Okay, så er det bare de her to store. Nu må jeg ikke holde kamera. Det gør jeg. Så er det sat. Okay, lige om man laver byttetid med kamera. No. Jeg gider ikke at være med i den her. Okay. Jeg gider ikke. Tænker lørne far. Det brænder sæt mig ud for. For det er mit spil. Det er det, jeg vil. Det er det, jeg lever for. Forstår det nu. Hvad? Du ser det ansigt, du har. Du har sådan et tørfladt ansigt. Og Alba? Vil du se, hvem du ligner? Jeg går lige om på den side. Du ligner hende der. Og Benja? Jeg kommer efter dig, jeg gør med tus. Lad gør det. Ja, okay. Benja, vil du se, hvem Det er du for sjov. ligner? Hvem ligner jeg? Det er Han der. Det er en pige. Det ligner han der. Og så i baggrunden, der har... Hvor lang halsøse du har? Hej, Jørgen. Hej. Også med mig. Den er bare lidt længere her. Jeg synes ikke, den er flot. Jeg tegner bare med sort. Med sådan sort. Laura? Det her det er min lille søster. Hun er så nuttet. Laura, kig lige. Kan du sige hej? Hej, Jette. Nej, kan du sige hej, fordi vi laver YouTube? Hej. Prøv lige at sige hej YouTube. Kan du sige hej YouTube? Nej, hun prøver at sige hej YouTube. Hun prøver at sige hej til jer. Jeg kan lige sige det for hende. Hej, Jette. Hej YouTube. Hej, Jette. Nu sagde hun det. Hej, Og alle sammen, det var min lille søster. Hej Laura. Skal du ikke have den der finder ud af munden? Ja, det er lidt klamt, når man laver YouTube. Hun er jo den mindste YouTuber. Hun er ikke en YouTuber. Hun er den mindste YouTuber, så ikke lidt efter dem. No. Nej. Tegningen.
Og hun hedder Laura, hun siger no. Laura, hun siger no, fordi at hun ikke gider være den mindste, men det er hun desværre. Laura, kan du fortælle, hvor gammel du er? 2 år. Ja, 2 år. 2 år. Kan du kravle det helt derned? Nej. Happy. Pas på. Happy. Laura, vil du have den her? Kig, hvad er det? Der er den med hjemme. Hvad? En med hjemme. Josefine, jeg visker med hjemme. Vi klipper det med Laura. Det er så sjovt. Jeg tror, min bliver den grimmeste. Ja, jeg tror, at vi lige waiter det her. Så vi giver den der giver vi en 9'er og en 9'er. Hvorfor får min? Eller 9'er og en... Fordi 9 og 5'er. Er det okay? Skal vi sige tak for den her video? Tak for den her video. Husk at like og subscribe. Og det her, det er skemaet.